Prøv at nu på næsen. Det kan være, den vil med min telefon. Så. Ved du, hvad den vil? Jeg tror, den vil ace. Hjem. Altså, hvis den begynder at bide mig, så... Ej, sig mig lige en gang. Hvad hunderne tror der, den er? Og den æder dig. Den må da ikke bide mine sko. Det dumme svin, hvad han gang i. Hey! Jan! Hvis den stod på 2 ben før. Optaget du det? Det ved jeg faktisk ikke, om jeg gør. Nej, det tror jeg ikke, jeg gør. Ja, den lyder efter mig. Nej, den lyder sådan lidt sæt efter. Jeg har da aldrig set noget lignende. Kom lille ven. Jeg gider ikke have dig. Jeg gider ikke efter dig. Jeg gider ikke at blive efter dig. Det bliver altså ikke særlig hårdt. Det gider jeg efter. Faktisk efter dig. Den gider jeg efter. Ej, jeg tror ikke, du kan opdage den der. Tror du ikke? Nej. Jeg tror det var ja. Den bed i min bukseben før, Victor. Så. Ja. Okay, så på 2 ben. Så på sprog måske er den skarpe til. Han har bidt mig i... Au, au! Den har bidt mig i fingeren før, Victor. Stå, kom. Du skal altså hjælpe mig med min lektie, fordi jeg skal altså snart i seng. Det er sådan. Ja, kom. Altså, jeg kommer sikkert igen i morgen. Ja, vi går til sidste... Ja, hvad er det? Jeg ved ikke helt, hvad det er, den vil da. Det tager med indenfor. Nej. Hvorfor ikke? Hvad skal han gøre? Hvor er en lille pindsvin. Jamen. Nå, den er blødere. Susan! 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 Prøv lige skynde dig at komme. Prøv at se, hvad den gør. Prøv at komme ud og se den. Hvad gør den? Ja, du har slet ikke set, hvad den har gjort. Har den trimmet sig? Nej. Hvad? For hunden. Jeg kan sikkert prøve at bide efter en. Har du? Det er det, den gør. Er det ikke din der kjætte? Nej, den prøver at bide efter en. Gjorde på stoffer. Jeg ved ikke, om den egentlig godt kan Den lide. må da ikke gå til, Tommy. Det er fordi, den synes, det er sjovt. Enten den kravler væk, der. Han gemmer sådan der til en bold, det var. Det var en bid med bukseben før også. Og det blev bare ved med at følge efter mig. Prøv selv at gøre det. Se der. Den mangler noget tøj og pulser i. Hvorfor skal den bide i mine bukser? Nå, hvor er den sød. Den stod på 2 ben også før. Se, den går efter en. Nej, den må da ikke komme væk.
Prøv at se, den kigger op på det sådan. Ja, se der. Du har fået en lænde for livet. Og du har fjernet alle den små redder. Hvad er du på? Ja, hvis nu lige... Jamen, hvad er det? Hvad skal jeg gøre? Jamen Susan, prøv at se, den snuser sig frem til, hvor jeg er henne. Ej, lille ven. Det ved jeg ikke. Jeg kan da ikke blive ved med at sidde herude. Prøv at se, den går efter mig.